sådan nede i skoven, hernede ved stadion. Og nede ved den lille madpakkerhus, de er ved at lave en rigtig fin sti hernede nu. Så de arbejder på livet løs, så det vil jeg lige tage en lille film af. Og grave den lille sø hernede nu, så det skal nok blive rigtig flot hernede med tiden.